Hej, det er mig, der står bag ved Klar til Healing. Jeg hedder Christina og har et øgenavn, der hedder Didi. Og jeg laver den her video i dag simpelthen for, at vi kan snakke lidt omkring det der med afdøde og deres måder at kommunikere med os på igennem tegn og budskaber. Og hvad vil jeg så sige med det? Og er det her område ikke dækket? Jo, det er det absolut. Nu sætter jeg mine egne ord på, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man har forskellige mennesker, der tager stilling til det her, og egentlig også deler deres erfaringer, fordi det er meget forskelligt, hvorvidt det er det ene eller det andet, man oplever. Og læser man noget, som man ikke selv oplever, kan man godt føle sig forkert. Og tænke, så er det ikke en helt rigtig kontakt, jeg har haft, eller måske er vedkommende slet ikke derude, eller er hun røget i helvede, hvis man nu tror på det. Og derfor så vil jeg gerne prøve at sætte lidt ord på fra min side af. Jeg har mistet en del igennem livet, en del personer, jeg har stået tæt på, og som har betydet virkelig meget for mig. Og derigennem så ved jeg også, hvor dejligt det er at få en hilsen fra den anden side, og få at vide, at de har det okay. Og det er lidt svært konstant at gå til afdøde kontakt hos et medie for at få den her kontakt. Simpelthen fordi det både er for dyrt, men også fordi de på den anden side har deres at lave. Så der er ingen grund til, at vi forstyrrer dem på den måde hele tiden. For det er en trøst for os, og det er et redskab i sorgbehandling, og det er en forløsning at få en god kontakt igennem et medie. Og hvordan kan vi så ellers få kommunikation med dem, eller snakke med dem, eller gøre det muligt for os at vide, at de er hos os stadigvæk. Der er forskellige muligheder. En af tingene, som er meget almindeligt, det er, at man drømmer om dem, der er gået bort, har samtaler med dem, som om de er lyslevende, laver et eller andet sammen, som man også plejede at gøre før i tiden, for så at de forsvinder ud i det blå, eller går ind i et tog, der kører videre uden en selv, eller et eller andet i drømmen, og så vågner man stille og roligt op og tænker, var det virkeligt? Og der vil jeg sige, som udgangspunkt, ja. Punkt 1, du kan huske drømmen. Punkt 2, du kan nogenlunde huske, hvad emnerne var. Punkt 3, du havde fornemmelsen af, at det var dem. Og når det er, vi sover, så er vi simpelthen i en tilstand, hvor det er, at vores hjernebølger og vores krop er i ro og i et stadie, hvor det er nemmere for vores afdøde relationer reelt at få kontakt til os. Fordi vi er sat lidt ude af spil i, at den aktive abehjerne, så at sige, ikke hele tiden bræger med, jeg skal også huske at købe ind, er der nu benzin på bilen, og var det i dag, jeg skulle hen fra fodbold, eller var det manden? Så det er vigtigt, at vi anerkender det, der sker i drømmen. Der er også folk, der simpelthen absolut kun arbejder med drømmetydning af den samme årsag, at der i drømme sker rigtig, rigtig mange ting. Det er et stort vindue for vores egen udvikling, for vores eget liv, for vores eget ve og vel. Men det er også et vindue, hvor vi har mulighed for at få kontakt til den anden side. Så sidder du derude og har haft en drøm, hvor det er, at du har set en af dine afdøde, eller måske endda været så heldig at have en drøm, hvor det er, at du både har set, snakket og mærket dem, så vil jeg sige, at det er et besøg fra den anden side til dig, og det er et, du skal skatte. Så det er ligesom det første område, jeg lige nævner her, det er det der med drømmebesøg, absolut. Det er kontakt fra den anden side, når det er, vi drømmer om dem. Det andet, der kan være, det er, at vi lige pludselig får en tanke eller en sætning ind i hovedet, ligesom de vil sige, hun kommer nok meget smør på. Eller, det er sikkert at køre i den her bil. Eller, hvordan er det, du ser ud? Og man kan nærmest høre dem, sådan som de jo sagde det i levende liv, og med deres måde og jargon at sige det på. Og det er faktisk også et af de der gode tegn, der siger, de er lige i min nærhed. Jeg kan stadigvæk finde dem frem, jeg kan stadigvæk bede dem om råd og vejledning. Det er selvfølgelig ikke så stort et bevis, fordi det er kun vores egen hjerne, der er vidne til det. Men
fra er det ikke sagt, at det ikke er virkeligt, at det ikke er dem. Og man kan lære at skelne imellem ens egne tanker om den afdøde, og det de vil have sagt i en given situation, og deres budskaber, som dukker op som sætninger inde i ens hoved. Og den forskel er simpelthen, at når det er det i dem, så kommer det på et tidspunkt, og på en måde, hvor det er, vi ikke selv har tænkt på dem. Vi har ikke skænket det en tanke, at de lige kunne poppe op i vores hjerne. Og det er sådan en god indikator for, at det faktisk er dem, der lige kommer forbi, cyklerne forbi, og lige smider en hurtig bemærkning, som man nu vil gøre, hvis det var, de var i levende liv, og man mødte hinanden på gaden. En anden måde at få tegn på, er ved simpelthen decideret at bede om noget fra dem. Det kan være sådan noget som fjer, det kan være små sten, det kan være mønter. Det kan være, at man lige pludselig ser en bestemt type reklamer på nettet, eller i aviserne, eller bag på en bus, eller et klistermærke på bilen, der kører foran en, mens man sidder i kø et eller andet sted. Det kan også være sådan noget som sange i radioen, som er meget betydningsfulde, som er lidt usædvanlige, som kan blive spillet på et usædvanligt tidspunkt. Det kan også være budskaber, som hvor det er andre, man sidder og snakker med, eller snakker i telefon med, der lige pludselig siger noget, der kunne være lige op af den afdødes DNA. Og det er sådan nogle gode budskaber, som er lidt mere beviselige, og især når det er, de kommer ud af det blå. Så vi har det der med, at der kan dukke ting op, men vi har også det der med, at der kan dukke sætninger og sange op, lyde op, vendinger op. Så det er ligesom to grupper af det samme. Jeg har lidt en fornemmelse af, i hvert fald i forhold til det, jeg har fået lov til at se fra den anden side af, at det er de samme ting, samme mekanismer, de bruger til begge dele. Og jeg har haft et meget spøjst tegn, hvor jeg på et tidspunkt var sådan lidt, kan I ikke godt give mig et tegn? Jeg har virkelig lige brug for at vide, I er der. Jeg står i en presset situation, og så videre. Det her, det var godt nok til mit åndeteam, men der er også afdøde relationer i mit åndeteam. Og dagen går videre. Jeg har glemt alt om, at jeg har sendt den her intention ud i æteren, og den her bøn om, at vil I ikke godt lige sige, I er der. Sætter mig ind i en bil, kigger igen, og så på indersiden af min forrude, uden at have noget at hænge fast i, sidder der det fineste lille dun. Og der er ingen af os i familien, der bruger dunjakker. Jeg har ikke haft nogen op at køre, der har brugt dunjakker. Der er ikke nogen, der har rystet dyner midt om vinteren her, som det var. Og det var sådan lidt en spøjs episode, også fordi jeg har en helt klar aftale med min skytsånd om, at når det er, at han ligesom skal skære igennem og sige, ja, jeg er her, jeg hører dig, jeg ved udmærket godt, du er der, og her, værsgo. Så er det nemlig dun, han sender. Han sender dem hele året rundt, også når fugleungerne ikke er til stede, og fuglene egentlig bare prøver at overvintre. Så det var sådan mit meget tydelige tegn på, Christina, fat det, vi er der, vi hører dig, så alt er ok, og alt er roligt. Og der var et smil på min mund, fordi jeg selvfølgelig fik den bekræftelse, som jeg havde brug for. Og det er det, de små ting kan. Og for at de kan betragtes som et tegn, og som værende noget, man har aftalt med eksempelvis ens mormor om, at mormor, når jeg har brug for at høre dig og høre fra dig, og jeg har brug for et tegn fra dig, så vær sød og læg en sten et sted, hvor jeg ikke, et lille bitte stykke grus, som jeg ikke lige ved, hvordan det ellers skulle være kommet frem der. Og når man så sætter den intention ud, mormor, jeg har virkelig brug for at høre, at du er på den anden side, at du har det godt, så skal man have lidt tålmodighed. Det sker ikke inden for de første 10 minutter, det sker ikke inden for den første time, det er ikke engang sikkert, det sker samme dag, men lige så snart den afdøde har mulighed for det på deres side, for deres time, opfattelse er helt anderledes, og deres tidsopfattelse er anderledes end vores, og de har deres at se til. Så de skal lige have et lille vindue, hvor der er de,
jeg skal lige smide det her stykke grus ned til min mit kære barnebarn. Så man skal lige være åben, og jeg vil sige, en sådan god tommefingerregel, det er sådan 3 til 7 dage, det er i orden at vente på, at der ligesom kommer et tegn. Og dukker det her stykke grus nu op i ens indkørsel, så er det ikke så interessant. Dukker det op på selve fortovet, er det måske heller ikke så interessant. Men dukker det lige op på kanten af din vask, i din bruskabine, på dit køkkengulv, i din seng, i vindueskarmen, så er der måske en ret god indikation af, at det er den afdøde, der ligesom har lagt det. Plus at der medfølger den her følelse af, det er mormor. Hun har lige lagt det her til mig. Og det kan man altså gøre med hvad som helst. Jeg ved, at der er en, der sidder derude og har et tegn med hans afdøde mor, om at når hun tænker på ham, eller han har brug for at høre fra hende af, så er det pandaer, det gælder. Og det kan være panda-billeder, det kan være panda-videoer, det kan være panda-lakridser, det kan være hvad som helst. Så find dit eget tegn med den afdøde, sådan at I har en kommunikationskanal at snakke sammen med. Det kan også være, at i stedet for de her ting skal dukke op, som kan være lidt svære for især de afdøde, som ikke har været så villige til at høre om, at der er et liv efter døden. Der kan man bede om berøringer eller legen med lyset. Eksempelvis sige, jeg har den her køkkenlampe, jeg kigger på den lige nu, kære dit og dat. Vil du ikke være sød og blink med den, når du er i nærheden, så jeg ved, det er dig. Eller giv mig en kuldefornemmelse på den her skulder, når det er, at jeg ved, at du er i min nærhed. Eller kan du ikke nusse mig lidt i håret, eller røre mig sådan lidt i håret, sådan at jeg kan mærke det, så jeg ved, det er dig. Og berøringer kan nogle gange være lidt nemmere for dem at tage fat i, men de kan også forskrække os, så vi skal være opmærksom på, hvad det er, vi beder om. Men mange har jo den her fornemmelse af, at de ikke altid er alene i deres hjem. Har den der fornemmelse af, at der er en eller anden omkring dem. Og oftest, jeg vil sige i virkelig, virkelig mange tilfælde, så er det en af deres egne afdøde relationer, der lige er på besøg af hils. Og har man så et tegn, så er det lidt nemmere at forholde sig til, at man behøver ikke være bange for det, man behøver ikke være skræmt, og man behøver ikke at frygte. Og når det er, man ligesom begiver sig rundt i den her verden og venter sig til, at der kan finde en kommunikation sted, så er det også meget nemmere at ikke at blive forskrækket og ikke føle frygt eller angst, når det sker. Så mit bud det er at finde den samtalekanal, man har lyst til og kan overskue at have med den anden side. Der er også den mulighed, at det kan foregå via radio med forskellige sange eller indslag. Har man nu haft en eller anden afdød relation, der har haft en tilknytning til Grønland, arbejdet der en hel del år, både haft en fod i det grønlandske og det danske, og man nu længes efter dem og har sendt en bøn ud i æteren omkring, vil du ikke godt lige melde dig, at man så tænder eller bilen og radioen bare per default tænder, og så kommer der et indslag omkring Grønland, så kan man godt være også ret sikker på, at der er noget der. Eller en sang, man har haft fælles. Der er også den mulighed, at de afdøde af sig selv kontakter en, uden at man har en samtalekanal. Og det er noget af det, der er de her fantastiske historier, hvor det er, man hører om folk, der er blevet ringet op på deres mobiltelefon, efter en, der er gået bort med et ukendt nummer, og man tager den, og der er ikke nogen på den anden side. Men man har en god og klar fornemmelse af, at det er den, der lige er gået bort, den man lige har tænkt på. Eller folk, der stadigvæk modtager messengerbeskeder fra den afdøde. Simpelthen små billeder, emojis, eller gif, eller noget andet. Eller faktisk en lille besked, har du det godt, skat? Der er også dem, der får tomme sms'er fra et nummer, der reelt ikke eksisterer mere. Det er også en tydelig indikator af, at den anden side prøver at kommunikere. Og der er også dem, der har fået beskeder igennem en babyphone. Nogle har reelt hørt den afdøde stemme. Der er jeg blandt andet.
Og det er en fantastisk fornemmelse, det der med at efter dødens indtræffen, og efter at man ved, at vedkommende vitterlig ikke er her mere, lige pludselig hører vedkommende stemme ud af det blå. Og det er et meget stærkt hej fra den anden side. Og jeg vil sige, det er en promille af mine kommunikationsbeskeder, der kommer på den måde. Det var et voldsomt dødsfald, det var et overraskende dødsfald, det kom totalt uventet, og den afdøde havde i hvert fald brug for at vide, at ja, jeg er på vej, jeg har det godt, alt er i orden. Det var vigtigt for vedkommende, og det var vigtigt for os, der var efterladte, så der var en årsag til, at der var så meget pondus på det, sådan en besked. Men jeg vil sige, jeg er lige så taknemmelig for et lille stykke grus et sted, en fjer et uventet sted, en farve, der dukker op, et ord, der dukker op, som er helt atypisk. Det kan være havebassin midt i en radioudsendelse, eller et eller andet af den art. Eller at man mærker de afdøde. Eksempelvis har jeg en afdød relation, som var meget, meget glad for mad. Og når jeg laver nogle bestemte retter, så er jeg vedkommende i køkkenet, og jeg kan nærmest ikke komme forbi vedkommende, fordi der lige skal markeres lidt. Husk nu at gøre det, og har du tilsat, og det føles dejligt at have den der nærhed, og mærke det, og de gange jeg har lavet mad sammen med min mand, hvor vi har lavet de her retter, der har jeg simpelthen mærket en kulde. Vi har kunnet mærke en kulde, som vi er gået rundt om, eller som kort har gnedet sig op af os. Og det føles fantastisk. Og det er blandt andet kulde, som er kendetegnende også, når det er, vi snakker bevægelse, eller de her pust. Og hvorfor kulde? Jamen, jeg kan ikke helt nøjagtigt svare på det. Jeg kan ikke svare på det videnskabeligt. Jeg har en idé om, hvorfor. Og jeg tænker lidt, det er det her med at få, at vi registrerer kulde nemmere end varme. Så hvis det er, at de ligesom skal have vores opmærksomhed, så skal det være i en strøm, som vi forstår, og som vi lægger mærke til. Det var lidt omkring tegn. Og har du en afdød derude, som du er i tvivl om har givet et tegn eller ej, eller har en lille historie eller en lille kommentar til det der med at kommunikere med den anden side igennem budskaber og tegn, så smid dem gerne under det her opslag, fordi det er altid interessant at høre, hvad andre de har på hjertet eller har oplevet, eller hvad det er, de har tanker, eller om de tvivler, og hvordan de kan komme forbi den her tvivl. Så gør dig selv den tjeneste, og brug det her opslag aktivt, så vi alle sammen kan få lidt ud af det. Og hvis der er noget, du gerne vil have uddybet yderligere omkring det her med tegn og afdøde, så sig endelig til, så vil jeg gerne lave en video mere. Indtil da, nyd foråret, det sene forår jo lige om lidt, så går vi ind i sommermånederne, og have det rigtig godt. Hej hej.